Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Octopus. Her er vi fat i deres helt klassisk model, lavet i den store udgave. Det er ene forskellige stykker skind, der er sat sammen i pink og bordeauxfarvede nuancer. Meget, meget flot sammensætning. Og husk på, at der er ikke to tasker, der er helt ens. Tasken her åbnes i toppen med lynlås, og vi kigger ind til et meget stort rumligt rum. I den ene side er der to lynlåslommer. Der er gode store, og der er delt op med velcro, så der faktisk er tre lommer herinde. I den anden side er der små rum til mobiltelefon osv. Tasken her har en lang regulerbar skulderrem. Man kan lave den så langt, man kan tage den op over hovedet, og hænderne er fri. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.